Action. Godmorgen og velkommen hjem til mig. Jeg er John, dansk YouTuber fra Danmark. Det er simpelthen blevet mandag den 19. august, klokken er 10:08. Jeg har ligget vågen 10 minutters tid, så det er bedre at bare sådan, jeg står ikke op jo, jeg er bedre at sådan komme op og ren min seng. Få luft ud og tage mig et glas dansk vand, og så kan jeg jo se lidt Netflix. Så jeg tror, det er sådan lidt gråt vejr, men det gør ikke noget, så koger solen ikke ned. Yes, det er så faldet til 20 grader med lejlighed, men det er altså stadig ikke køligt. Men temperaturen er der ved at være snart under 20 grader, så det er dejligt. Jeg tror ikke, temperaturen har været under 20 hele sommeren, men det kan være, at lige kommer ned på 19, hvis jeg lufter ud her. Jeg har nok ikke tænkt mig at åbne på lidt galt. Jeg skal også have lidt, jeg får også alle lyden ind på min baggård. Så det bliver bare sådan på klem her. Jeg kan se, at de unge børn og de unge er på vej i skole. De møder så også først klokken 8. Men god ny uge til jer alle sammen. Og så bliver det mandag. Jeg skal jo ikke noget, desværre. Jeg er jo på pension, så det er det, der kan være det lidt sværere, man står op. Yes, men nu står jeg op. Jeg har været badegård. Og jeg har medisterpølse igen i dag. Jeg har ikke drukket noget hele weekenden. Jeg har ikke drukket noget 2,5 år, så jeg har ikke noget problem med, at jeg har været fuld både fredag og lørdag. Og jeg har altså ikke drukket en øl 2,5 år. Det hjælper mig, det er selvfølgelig kedeligt. Det hjælper mig bare rigtig meget lige nu. Det gør det. Fordi nu skal jeg ikke til at gå og slås med det. Yes, lad os bare få noget dansk vand ind. Fordi hver gang jeg drikker en flaske, så har jeg 3 kroner ekstra. Så men derfor skal jeg ikke bare drikke løs. Jeg skal stadig ikke drikke noget af mit postevand. Yes. Men jeg har tænkt på, hvordan jeg sådan skal komme igennem september måned. Og jeg har sat mig lidt dårlig situation. Jeg har taget kviklån nu, som op så hævet 3 gange. Jeg er op på 2.000 kroner, så og skål på det. Det har jeg gjort, fordi jeg beslutter for, at jeg ikke vil bruge penge på min kaskede. Men det giver jo ikke nogen økonomisk mening at begynde at tage et stort kviklån til 100% i rente. Nå, jeg har en kaskredit på 18%. Jeg ved ikke, mange gange det er 30 gange mindre eller sådan noget. Men det har jeg forklaret, at låner man 500 kroner til 800% i rente 14 dage, så er det billigere end at trække 500 kroner på min kaskredit. Det koster 100 kroner. Hvis jeg skal hæve 500 over for 500 på min kaskredit, så koster det 100 kroner i gebyr. Så er det 600, og så skal jeg bruge hæver jeg 500 en automat, så 60 kroner i gebyr. Det svarer til, hvad det koster måske at låne kviklån i 10 dage eller sådan noget. Så er der altså ikke kviklån 10 dage. Til 800% rente 500 kroner, det er jo nok også de der 60 kroner. Så er det bare sådan nogle mindre beløb, så er der altså ikke det store for. Det koster selvfølgelig ikke noget, jeg kan bruge min Mastercard til at betale med kontanter. Hvis jeg går ned i Netto, koster det jo ikke noget gebyr. Det går, at det koster 1% eller noget andet. Yes. Men det kan jeg også lave video om, hvordan jeg har tænkt mig at komme igennem september. Men der er noget med, at jeg bare forsøger at betale. Jeg kan ikke betale 2.000 til september på mit kviklån. Jeg har lavet oprettet betaling på 1.500.
Og men så har jeg hævet den endnu en gang med 400 kroner eller sådan noget, så det er blevet 2.000. Så jeg forsøger bare lige at få betalt de 1.500. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg har tilbage til september, så har jeg under 1.000 kroner tilbage. Men så har jeg tænkt mig at bare forsøge at komme igennem september med resten af den mad, af pasta og alt mit ris og nudler og alt det der jeg har med fryser. Så det kan jeg godt lige gøre i september, og så er jeg med igen med min økonomi til oktober. Yes, men det kan jeg lave en video om, jo. Men jeg vil bare lige sige godmorgen, give en god uge. Og videoen her skal ikke være for lang. Yes, kom.